det her. Spis det. Victor, du skal stå op, op. Jeg gider ikke. Du skal nu. Nej. Jo. Nej. Sådan der. Au. Nej. Hvad har du lavet med mine? Ikke noget. Det er bare, det er bare et trylletræ. Jeg smager det. Hvorfor kan jeg ikke komme derop? Nej, fuck! Jeg sætter min ovn. Så kan du lære det. Boom! Ja, og kaboomski! Boom, tska, boom, tska, boom! Det er også meget slemt for mig, hva'? Ja. Det er det meget. Du kan bare ikke finde mig. Nej, jeg miner. Vi skal lave nogle fakler. Kan du klare det, Victor? Nej. Nå. Jeg har fundet jern. Åh, det har jeg også. Må jeg komme ind? Jo, hvis du kan mine dig ind. Jeg har kul, og jeg har pinden. Okay. Workbenchy. Jeg snuppede alt dit jern. Nej! Jeg lavede nemlig gang. Dumme dumme, nu har jeg 6 stykker jern. Dumme fuck dumme. Mig! Sådan plejer man altså ikke at sige. Det plejer at være omvendt, eller hvad? Ja. Nå. Det var bare så. Men jeg hader bare mig. Ja, det var bare jeg. Vil du ikke være med til at mine? Okay. Men der er sådan, jeg har lavet. Der er hul! Jeg kom her nu. Der er hul! Jamen, jeg kom her nu fra. Prøv at se. Hey, Victor, jeg har en idé. Okay, det er en idé. Vi skal lave sådan en. Nej, lige meget. Sådan en. Fuldstændig lige meget! Lige meget! Okay. Sådan en hvad? Det er lige meget! Færd nok. Jeg bliver snart ked af det! Så bliver du ked af det. Okay. Vi miner. Ja. Jeg tog glade fyre, der kan lide af mig. La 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 du la la la. Vi er to glade fyre, der kan lide af mig. Af for helvede! Du skal ikke slå på mig igen. Hvad sker der, hvis jeg gør det? Ingenting. Må jeg ikke få noget af din jern? Au! Okay, du kan få. Ja. Du kan få noget, men. Ja, noget. Er du sulten? Et halvt. Okay, så kan du æde det her. Spis det der. Det er sådan noget, der er sundt for dig. For mig. hvad er så sundt for alle andre? Det. Hov. Det. Var det det her, du gav mig? Ja. Nam, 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 nam. Det smager godt. Tak for det. Tilbage fjæset på dig. Du skal have det. Det er dit jern. Nej. Så. Nå. Okay. Jam, jam. Work, Benji. Det kan jeg altså ikke være bekendt. Jeg laver et jernsvær. Victor, når vi har fundet. Jeg vil ikke. Jeg er træt. Op med dig. Nej, jeg dør. Jeg er inde i en blok. Nej. Jeg skubber dig. Nej. Sådan der. Var du ond? Det kan du simpelthen ikke være bekendt. Jeg har ikke taget noget. Jeg nåede ikke at tage ødelægge sengen. Okay, jeg godt. Men du må ikke tage tingene. Jeg kigger kun på dem. Jeg skal lige. Du skal lige trykke back. Hov. Ej, det er lækker. Jeg bliver nødt til at gå ud af den. Okay, nu er jeg. Sådan. Jeg kommer.
Ja, jeg skriver back. Jeg putter lige alle vores kobbelsten hernede. Og I to nisser. Vi... Næsko. Ja, vi fik lige et par pebernødder. Nam. Og så skal vi lige... Hvad kommer? Ja. Det var bare lige hvidt og små. Som kom med pebernødder. Uheldig dag, så er jeg her. Yeah. Ja, så er du der. Items. What the fuck? Har jeg noget, man kan spise? Victor putter lige alt det stenværk, jeg har. Det er vores stenkiste, den her over. Skal vi sige det? Mm. Men det her, det er jo min kiste, så må vi lave en til dig også. Og jeg har en idé. Okay. Jeg fik lige et gys, da Victor sagde, at han havde en idé. Sådan. Se, så er der plads til din kiste. Det er første gang, at du nogensinde har fundet på en idé, som ikke endte med, at vi var 10 meter væk fra lava. Ja, det er faktisk ret fantastisk at tænke på. Mm. Jeg har sådan en lille fesen en. Hvad? Den er fesen. Den er fesen. Ordne, Victor. Ordne. Jeg har en idé. Wow. Til anden gang. At du har fundet en idé, der ikke endte med, at vi var røgnet i lava. Ja. Yeah. Det er ret fantastisk, når man tænker på det. Ja, jeg mangler lidt. Jeg kalder, hvis der bliver noget. Ja, nu behøver jeg ikke kalde. Jeg kalder på dig, hvis jeg finder noget. Kalde! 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 Har du fundet et kalde? Nej, jeg har fundet sådan noget her. Flyt dig! Det skal også mine. Jeg tager det. Tak. Det er mit! Ikke længere. Jeg fik kun én. Prøv at se, det er en lille bitte... Okay, du får den. Her. Tre. Der var seks der. Nå, godt. Den vil jeg bruge på en ny pickaxe. Eller... Ja. En ny pickaxe. Vi skal lige have kogt det. Åh, oh, nej, prøv. Det er mit. Men vi sætter bare sammen. Okay, du får tre af det, jeg får tre af det. Mm. Så har vi noget jern der. Jeg tager lige det første stykke. Lige nu tænker jeg over, hvad jeg skal lave. Nå ja. Øj, luftens helte. Øj, luftens helte. Kæmper imod ild og vand i det. Au, for helvede! Det var ikke mig. For helvede! Det var min svært. Det var slet ikke mig. Jeg har kun fire liv. Har vi noget mad? Ed det. Fuck. Nu har jeg fire stykker jern. Nej, nu må du ikke få alle sammen. Værsgo. Øjjo, luftens helte. Øjjo, luftens helte. Og helt ærligt, så slår vi altså bare lyden fra. Okay, så stør man mig. Bum, tska, bum, bum. Dam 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 dam. Tag lige en peber ned. Hvad er mig? Nå, du tager bare en håndfuld, altså. Nej, jeg tager den. Den.
Har du fundet mere jern? Nej, jeg sidder bare nede i et hul. Og kan ikke komme op, eller hvad? Jo, det kan jeg godt. Jamen, så kom op. Nej. Kom nu. Godt. Jeg kigger på et par titler fra alle de der små, nogen som er her. Prøv at komme ud. Prøv mig ind. Hey, du laver hold i mit værk! Kom nu, ud med dig! Kom nu! Jeg gør dig ikke noget! Men du gør mig noget! For helvede! Står vi tilbage? Ja. Hvorfor slog du mig ihjel? Det var jeg faktisk ikke det. Nu når jeg tænker over det, så var det faktisk ret sejt. Som om hvad? Som om elefanten er slukket løs? Ja, elefanten er sluppet løs i Suge. Ja. I Aalborg. Her i går eftermiddag. Det var bare ærgerligt for dem. Ja, så kan jeg lære det. Det er ikke vores problem. De har altid haft en dårlig betjening. Hvis jeg selv skal sige det. Altså Aalborg, ikke Aarhus. Nej, slet ikke. Fuck. For så satte jeg ind der. Nå, lige meget. Det der. Jeg skal nok klare den. Jeg kommer og redder dagen. Nej, hvorfor laver du hul derinde nu? Hvad? Igen? Nå, nej! Ups. Så kan vi bare lave den bredere. Eller, nej, vi laver en gang her. En gang der? Vi har på fornemmelsen, at vi kan finde kul den her vej. Det har du på fornemmelsen. Det er sådan en, ja. Hey, skal vi så ikke lave sådan en, der går rundt og rundt nedad? Jo, en vindeltrappe. Ja, det laver jeg over i den anden side. Så laver du sådan en, der går nedad der. Jeg laver en lyd ud. Nå. Du kan lave en bordvindeltrappe til. Ja. Men det her, det er min aller første let's play. Og jeg skal lige have gjort noget her. Godt. Men som jeg sagde, det var min allerførste let's play. Og jeg kan godt afsløre nu, at vi spiller inde på en server. Hvis noget, ja. Ja, hvis noget, ja. Jeg tror, så kan I lære det! Hey, ja. Jeg tror faktisk ikke, de troede på det. Hvad? Jeg tror ikke, de troede på det. Troede på, at vi er inde på en server? Der kommer nogen. Det er bare mig! Der kommer nogen! Det er bare fakkelmonstret! Attack! No! Nej, ikke igen, Victor! Fy! Peberne! Her, tag dig en peberne. Mig? Åh, jeg har fået en grotte. Og der er vist nogen, der har... det er den, som jeg var i for noget tid siden. Ej, hvor skørt. Skørt. Nej, det er ikke den. Det er nogen andre, der har været i den. Okay. Nå ja. Ups. Har du fået ud nu? Jeg kom til at lave den her vindeltrappe mega mærkelig. Hvordan det? Den har gået op og ned og ned og op. Hvorfor? Du gik lige i dine egne tanker. Nu gik den bare lige ud. Men Rasmus, prøv lige at komme med op til mig.
To sekunder. Ja, jeg kan godt se, at den der vindeltrappe, det er vist ikke nogen succes. Nej. Åh, oh, men den er mærkelig. Kom nu op. Først, jeg skal lige have sat nogle fakler. Det tager ingen tid. Undtagen 20 timer. Det er meget farligt. Kom, tag dit svær med. Du-di-du-di-du-da-du. Et menneske! Victor! Victor, lad være! Hvorfor bliver du ved med at slå på mig? Sidste gang, der døde jeg af det. Ja, det ved jeg. Det er ikke noget, man hører hver dag. Sidste gang, i hvert fald ikke i virkeligheden. Nej, kom. Hvad skal man se? Det her, man skal se. Nej, det skal ikke! Hvad? Jeg troede lige, du var ved at få mig til at falde ned over. Det var jeg altså ikke. Som om... Som om hvad? Som om den elefanten er sluppet løs. Ja, det var det, vi talte om før. Jeg falder ned. Men det gør jeg ikke. Du jeg sprang bare. Jeg kan godt lide at springe. Victor, nu vil jeg gøre et vågetrik. Jeg brækkede benet! Der skete ikke noget andet, end jeg brækkede benet. 12 steder. Jeg brækkede tåen. Jo, det kan være, det er fortsættelsen på den, som jeg mødte. Jern. Ja, det er måske den, som jeg har mødt tidligere i dag. Hej dig. Åh, oh, hey. Du vil lige være skum. Nej. Victor! Fuck. Du skal altså passe lidt mere på, herre Bimmerbommer. Fuck. Det går ikke for godt, det her. Nej. Ja. Kom nu, vi skal videre. Ja. Ja. Nej, pas på. Hvad sker der? Pas på, det er lava. Lava! Ej, flyt dig. Du må ikke stå i min. Ah! Jeg prøvede mig bare. Jeg går væk. Nej, lava. Hvad sker der? Lava. Er du død? Nej. Øv. Nej. Du er sød ved mig, hva'? Ja. To sekunder. Ja. Der var bare lige nogen på Steam. Der var du der. Jeg troede du var Victor. Jeg troede der var noget kobbelsten lige der. Så jeg blev fuck. Åh, shit. Pebernødder hjælper altid på frygtelig. Åh nej, der er ikke flere tilbage. Fuck! Vores liv går under. Nej. Bare rolig. Jeg er fakkelmanden. Fakkelmonstret. Åh, det er menneske! Nej, du skal ikke slå mig igen. Jo. Hvor lang tid har vi egentlig optaget? Aner det ikke. Vi optager så længe vi har lyst til. Det er jo kun hver søndag. Nå ja. Så skal vi også have lov til at... Så skal der også blive nogle lange episoder, jo. Ja. Har du fundet jern? Hop! Ja, men nu er det mit. Jo. Ja, okay. Vi kan godt sige, et af det, to af det bliver dit. Yay! Hvor mange var der? Nej, du fik tre! Ej! Hvor mange var der? Snyder. Jeg fik fire. Giv mig to. Hvor mange var der? Der var... Helt? Der var fem. Nej, fire. Okay. Ah! Pas på! Ups. Nå, der var ikke noget der. Plop. Der kom du. Ja. Der kom du plop med. Jeg kan nemlig flyve. Nej. Der er kul derinde. Det kan du ikke. Det bestemmer jeg. Jeg ønsker mig en makroknap. Hvad skal du bruge den til? Du kan bruge til at gøre sådan... Turbo makro. Hvor du skrevet noget?
Duk. Vent på mig! Nej! Jeg skubber dig. Uau! Nej, det gør jeg ikke. Det kan du ikke. Jo, det kan jeg godt, men... Hvordan? Victor, har jeg en kappe på? Nej. Nå. Det er det der mærkelige noget i indstillingen. Jeg tror bare, det er noget med skyggen. Jeg kan ikke se min skygge. Du har ikke min skygge. Fuck! Åh, hvor underligt. Dumme ting. Hvor er egentlig opvejen? Hov, Victor. Hvad? Jeg ved godt, hvorfor jeg havde 4 stykker jern. Det er fordi, at jeg fik et stykke jern her tidligere jo. Nå jo, så kan du lige få et af dem. Yay. Eller ja. Ikke. Giv mig! Vi smider det ud. Nej, Victor, hvad fanden? Nå. Ui. Nu må du selv hente. Du må selv hente det. Det har jeg gjort. Hvor er vejen op egentlig? Duk. Nej, jeg fandt op. Ja, jeg fandt op. Jeg kan ikke finde ud af at finde op. Okay, jeg skal sætte lysen op i toilet. Gør du på toilet? Fuck! Okay. Han er lige væk et stykke tid. Hvad sker der her? Hvad er det for et sted? Er det noget, Victor har lavet? Nå. Fuck, der var lava. Shit. Jeg skal op i hvert fald. Derovre. Fuck. Godt, så burde det være den her vej. Shit. Åh, der er den igen. Men lige. Så det vil sige, at... Nå ja, så skal vi den her vej. Okay. Nå, så kom vi derop fra. Og så kom vi derfra. Fuck. Pokkers. Kan jeg ikke bare bruge noget kobbelsten? Jo, det kan jeg. Gå lige ved igen. Godt. Fuck. Godt, så har jeg fundet vejen op. Jeg pauser lige optagelsen, og så kommer jeg tilbage, når Victor også er kommet. Ses. Hvad? Hej igen. Så er Victor med. Ja, jeg er ligesom før. Og det sner. Det sner udenfor, og vi kan bevise det. Ja. Se her. Okay, nu vil vi prøve at have det sjovt. Ja. Yeah. Og det her, det er altså inde på en ny server. Ja, selvfølgelig. Mm. Og jeg kommer lige lidt. Sådan 2 sekunder. Jamen, hvor skal du hen? Jeg kommer. Ah. Nej, det må du ikke gøre.
Jamen altså, så imens at... Hvor bliver du af? Ja, herop, men du kan bare ikke se mig. Jeg er op over. Hop 9 til mig. 9! Au! Wow! Nå, men imens jeg står og keder mig, så kan jeg lige gøre sådan her. Yay! Fuck! De slår på dig. Jeg skal lige op til, hvor du hopper ned. Okay. Trykker lige back. Og siger, at jeg skulle ikke have trykket back. Hvorfor? Ja, vi slåede jer igen, YouTube. Det er slet ikke nogen nye server. Så er der altså lige en smuk her i to, jamen, og saftvand. Jamen, lige lidt. Ja, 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 ja. Det tager 25 sekunder. Yeah. Wow, må jeg teleporte til dig? Ja, skynd dig. Baby. Du skal altså skynde dig. Come on, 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 come on. Just gonna... Wow! Shit. Okay, gå ned, og så skal du optage. Jeg hopper nu. Vi kommer lige. Okay, er du klar? Ja, hop ned. Så skal vi så op. Hvor er du? Hop! Her! Ja, der var du. Du er dernede. Okay. Og jeg optager. Og jeg kan ikke se dig. Nå, fint nok. Okay. Du kan se mit navn. Du er klar? Du er klar? Ja, ja. Nej, jeg lagger. Du skal gå længere hen, for jeg hopper ud i lavaen. Ja, det er fint. Er du klar? Way! Hopper du ikke? Finde! Kom nu! Hop ud! Yay! Hey, jeg prøvede altså ikke på at svømme i lava. Nu slutter jeg videoen. Tak for i dag. Den 1. december. Eller den 2. december.